Altså, jeg har faktisk fået at vide, at jeg skal tale om succes. Eller om, hvordan man klarer livet uden succes, når der er så meget fokus i vores samfund på robusthed og succes. Jeg er ret sikker på, at fokus på succes er nedbrydende for de fleste. For de færreste får jo succes på den måde, som succes oftest bliver fremstillet på. Ja, det er spørgsmålet, om der er nogen, der føler, de får succes nok. Jeg har mødt ret mange kunstnere, der trods stor succes stadig føler sig forbigået. For nogle år siden troede den meget succesfulde forfatter Ib Michael med at give en anmelder tæsk, fordi han havde givet ham en dårlig anmeldelse. Og Per Kirkeby skulle angiveligt have været jaloux på Bjørn Nørgaard, da han blev ridder af Dannebrog. Behovet for mere succes og anerkendelse stopper aldrig. Man kan også høre, hvor forkert det er at have fokus på succes, når man går til kærligheden. Hvis nogen for eksempel siger, jeg har virkelig succes i kærlighed. Man kan måske have succes på datingmarkedet, men i kærlighed. Eller jeg er en virkelig succesfuld far. Begge dele lyder hult og indbilsk. At være far eller partner handler ikke om succes. Jeg kender også godt selv følelsen af at blive forbigået. Hvorfor får en anden kunstner mere opmærksomhed end mig? Jeg kan godt med mit hoved sige, at jeg har fået succes på mange måder. Ja, meget mere, end jeg måske havde drømt om. Men sammenligningen og misundelsen affejer enhver fornuft. Der er altid nogen, der har fået mere. Så det at løfte sig over misundelse og sammenligning med andre, det er opgaven. For selvom du har mange succesoplevelser, så holder misundelsen åbenbart ikke op. Min fars kone, hun skrev en e-mail til mig, efter jeg havde skrevet en kritisk bog om min far. Jeg læser op. Det er synd for dig, men det virker som om, du gerne vil have medlidenhed og ynk hele vejen videre i livet. Jeg tør slet ikke tænke på, hvordan livet havde været for dig, hvis du ikke havde fået den store, velfortjente succes. Noget af det værste, man kan gøre i vores samfund, er at præsentere sig som offer. Det er svagt og nedværdigende at være offer, at angle efter medynk. Hvis man er offer, svælger man i sin egen dårlige historie, og det bliver måske endda en løgnagtig og selvopfyldende profeti at præsentere sig som offer. I stedet for bør man, i hvert fald ifølge samfundsmoralen, gøre som helten i eventyrene, tage sig sammen og kæmpe for at dræbe dragen. Det er nok rigtigt, at succes kortvarigt kan bruges som substitut for manglende kærlighed og anerkendelse. Men anerkendelse hjælper ikke på arbejdet med at blive klogere på sig selv. Det er mere som kokain, afhængighedsskabende, noget der fortæller, at du er god nok, som du er, i et kort glædesøjeblik. Det har egentlig ikke været mit mål at vise sårbarhed. Langt hen ad vejen har jeg prøvet at skubbe min egen sårbarhed væk, fordi den var besværlig, og jo netop sårede mig. Men den har hele tiden meldt sig, og har været umulig at skubbe til side. Nu tænker jeg, at det at stå frem med min historie og mine sår, er en måde at forsøge at forlige mig med nogle ting, og måske endda ændre mine livsvilkår. Men lige meget man får anerkendelse eller ikke får den, så er arbejdet med at komme sig over en svær barndom ikke noget, som nogen succes kan hjælpe på. Jeg tror, at kunst på mange måder udspringer af tidlige kriser, at nogle af de problemer, vi oplever som børn, slår verden i stykker, og at kunsten er en måde at forsøge at samle den på igen. Jeg synes ikke, det er synd for mig. Jeg er stolt af den, jeg er. Jeg har nogle stærke og gode minder, men jeg har også nogle sårbarheder, og der er begivenheder, som jeg stadig har svært ved at huske. Jeg har svært ved at stole på dem, jeg er tæt på. Jeg har lært, at jeg altid skal klare alting alene. Derfor har jeg svært ved at bede om hjælp, og kan føle mig svigtet, hvis jeg ikke får hjælp. Nogle af mine sårbarheder gør livet svært, andre er måske blevet til en styrke. Al litteratur handler om at beskrive menneskets muligheder og menneskets afgrunde. Og den litteratur, der bevæger sig dybest ned i vores afgrunde, er den, der virker mest sand. Og den, der bevæger sig længst ud i mulighederne, den, der giver os mest lyst. Litteratur handler sjældent om harmoni.
For mig er litteraturen forankret i en form for nødvendighed i at fortælle og konfrontere os med afgrunden i vores liv. At det er den proces, man finder spejle i verden, hvor man kan genkende sig selv. Et af de største mysterier i et solidt vestligt velfærdssamfund er, hvorfor det ser ud som, at vi har skabt et system, hvor usikkerhed og psykisk sårbarhed ikke falder, men stiger. Selvskadende adfærd, diagnoser til børn, selvmord, spiseforstyrrelser, stress. Vi har skabt et samfund, hvor vi glæder os over, at huspriserne stiger, over lønforhøjelser, over vækst i bruttonationalproduktet, men glemmer den mentale sundhed. I Bhutan er målene for samfundet ikke økonomiske, men menneskelige. De fire første mål i Bhutans Gross National Happiness Index, som de har sat i stedet for det, vi kalder bruttonationalproduktet. Det starter med 1. Psykologisk velbefindende. 2. Sundhed. 3. Uddannelse. 4. Tid. Jeg ved, det ligger dybt i menneskets og dyrenes natur at være den stærkeste, at kæmpe om plads og føde. Jeg er ikke samfundsforsker. For mange var jeg et underligt barn. Så jeg kan ikke fortælle præcis, hvordan denne omstilling skal foregå. Men vi ved alle, eller burde vide, at jagten på succes er det, som æder både os selv og vores klode. Jeg har nu aldrig selv følt mig så underlig. Jeg har altid gerne ville være normal, men helst ikke alt for almindelig. Alligevel kan jeg godt lide at tænke på mig selv som normal. Men så glemmer jeg, hvordan jeg engang følte mig som en udvalgt. Jeg glemmer de gange, jeg er blevet efterladt på børnehjem, i Kulturministeriets foyer, i kollektiv og hos bekendte. Jeg glemmer nok allermest, hvor mange gange jeg har følt mig alene. Mennesket er et sært væsen. Det kan glemme sig selv, undertrykke selv de stærkeste behov, mens historier og hændelser i barndommen overtager sindet og trænger sig på. Jeg tror, det kan være vigtigt i perioder at glemme alt det, man er, at glemme det, man har oplevet for at sætte sig selv fri. Men det kommer altid tilbage. Det kommer de dage, du opdager, at du alligevel ikke er så fri, som du troede, du var. Det kommer til fester, hvor du pludselig står alene i hjørnet. Når jeg går ind i litteraturen, forstår jeg ikke nødvendigvis mig selv bedre. Men jeg føler med dem, jeg møder i bogen. Jeg sætter mig i deres sted. Og på den måde transformeres jeg, og jeg kan se livet i en andens optik. Alligevel lærer de mange historier, vi lever os ind i, kun en lille smule. Det giver os måske et større forestillingsrum, men det kræver mere en indlevelse af at ændre sig selv og sine følelsesmæssige reaktioner. Men at gå ind i litteraturen er et korrektiv til en alt for fast erkendelse og selvforståelse. Litteraturen åbner hele tiden vores øjne. Jeg tror, at litteraturen er en søgen efter sandhed. Mange vil givetvis være uenige og sige, at kunst hverken er god eller sand. Men med sandhed mener jeg ikke, at litteraturen skal være god eller rigtig, men netop søge komplekse sammenhænge i verden. Min psykiske sårbarhed er noget, jeg tager med gennem hele livet. Mit ønske om at blive elsket og anerkendt tager jeg med. Men jeg må forstå, at det kommer fra et sted, der ikke kan blive opfyldt. For mig har litteraturen og kunsten været en af de måder, jeg har mødt en forståelse af det at være menneske, at man her kan tale med et andet sprog end det, der måske er tydeligst i verden. Tak.